Så er det Toms tur. Værsgo. Tak. Jeg har tænkt mig at holde en lille lightning-tort omkring produkterne fra Pine 64, fordi jeg til min overraskelse opdagede, at der var faktisk mange, der slet ikke kendte dem og mulighederne med dem. Så lige en kort gennemgang af produkterne og hvad mine tanker er om dem og sætte dem ind måske i en lidt anden helhed. Og så burde man jo faktisk få procenter, hvis der var nogen, der fik lyst til at købe noget. Ja, vi går meget hurtigt lige de produkter, de har igennem nu, sådan hurtigt. De blev kendt for længere tid siden med deres små singleboard-computere, men det, der sådan startede det hele, det var, at de lavede en $100-computer. Dengang var den faktisk endnu billigere, den 12-tommer. Der var nemlig også en 14-tommer udgave, og den kostede $100. Og det var da, jeg hoppede ombord på det der, fordi jeg hørte rygter om, at vi skulle have free BSD på dem. Men det tog længere tid, end folk havde håbet på. Så ja. Og man fik faktisk rigtig meget for pengene, som I kan se. 2 GB RAM, 16 GB storage. Og det var faktisk en helt hæderlig computer, men den hang godt nok lidt i bremserne. For halvandet år siden, ville de så lave en opgradering til Pinebooken. Der blev en Pinebook Pro. Der var en opgradering med metalhus, bedre processor og en bedre kvalitets skærm. Og den hoppede jeg jo også på og fik den leveret sidste efterår med ting, der var opgraderet. Der er ikke så meget at sige om den, udover at processoren er Rockchip 3399, som er deres, men egentlig stadigvæk deres topmodel. Så, og den er en hel del hurtigere, og den har faktisk været en fryd at bruge. Min eneste ønske til den, udover det, den kan nu, det er, at jeg kunne tænke mig et backlit keyboard til den, men hvem ved, måske kommer det på et tidspunkt. Det, jeg ikke har fået sagt, det er, at Pine-firmaet som sådan, de gør så meget i... det er der nogen, der kan svare på det her. Er det også open hardware? Men det er mest, at de går på open software. Det er semi-open hardware, hvor man faktisk ind på deres wiki kan finde datablade på mange af deres komponenter. Opbygninger af tingene, men det er ikke helt i detalje en open hardware, som jeg lige kan huske det her nu. Men det, de gør meget, det er, at de stiller hardwaren til rådighed for diverse software communities, som så porter deres software til dem. Og det helt store rave lige nu, det er deres Pinephone, som er kommet ud. Den er kommet i en Braveheart-udgave. Der var deres første. Der er kommet en udgave til, som er den første reelle udgave af deres telefon. Og nu har de så lanceret deres udgave nummer 3. Eller udgave nummer 2, hvis man tager kun de rigtige udgaver. Og selvom det er en telefon, det specielle ved den, det er jo, at den kommer til at køre Linux. Første gang, vi får vores Linux-telefon, den, som vi troede, vi kunne få dengang Ubuntu lavede deres Kickstarter-kampagne, som ikke blev til noget. Så, men nu ender det med, at vi får den. Og i den her udgave for den første gang, det var der ikke i den forrige udgave, der kan man vælge at bestille den med en USB-C-dock, så man simpelthen kan koble sin telefon til en skærm, og i teorien bruge den til det hele. Det kommer jeg tilbage til. Jeg har bare lige hurtigt skrevet det med en all-winner. System on a chip. Det gode ved dem, hvor de siger også, at de committer sig lidt til, eller giver tilbage til communityet, som der står her, det er, at for hver telefon, så bliver der givet $10 af salgsprisen tilbage til det projekt, der nu er lægge operativsystem på den version, man køber. En anden ting, som kommer i sin allerførste udgave, den er lige solgt ud i den første udgave, som de har lagt op på deres hjemmeside, det er en tablet med
samme SoC som som telefonen. Ja, der er ikke så meget mere at sige om det. Det kan man hurtigt løbe igennem. Den findes, den kommer så. Den kommer med et backlit keyboard for for 20 kroner ekstra. $20 ekstra. Ja, ja. Så hvis man kan presse nok kræfter ud af den SoC der, så er det faktisk en ret interessant lille ting. Det er det. Det jeg så godt kunne have tænkt mig, det var, at deres Pinebook, den har et 10.000 mAh batteri. Det her det er så kun 6.000. Men derfor det bliver den jo så det tyndere. Det er jo nok derfor, de har valgt det. Så det er nok et godt kompromis. Jeg går ud fra, at de har spurgt en masse folk og sager. Her skulle der så være kommet et stort regneark, jeg har været ved at lave med de forskellige singleboard-computer, de lavede. Men det kunne nærmest blive et foredrag for sig selv, hvad der er af forskel på dem. De er sat op her som, nej, det er ikke engang en tidslinje faktisk, men det var deres første SoC. Den største, de har nu, den hedder ROG Pro 64. Og det specielle ved den er, at den har faktisk en PCIe-slot, så man kan sætte diverse kort i den. Og det er den eneste måde, man så kan sætte serial A til A på den. De har samme shortcomings som mange andre singleboard-computer, at de har ikke SATA-porte. Så hvis man vil lave en eller anden lille server med dem, så er man begrænset til USB 3, som nok også går i de mange i fleste tilfælde. Grunden til, at de lavede et navn for sig selv i sin tid, det var, at deres første singleboard-computer heroppe, de havde rigtig gigabit internet. Og så var de en anelse kraftigere end de første Pis. Men med den nye Raspberry Pi 4, så ja, det er ved at udligne sig meget. Ja, de har en bunke af dem. Det kan vi godt snakke om bagefter, hvis der er nogen, der har tænkt på det. De har lige kommet med en kæmpe nyhedsmail, som de kommer med hver måned, og de annoncerer utrolig mange ting i dem. En af de ting, der også bliver spændende på et tidspunkt, det er et armbåndsur, eller hvad vi skal kalde det, en Pinetime, som kommer til at koste den fyrstlige sum af $25. De regner med, at man kan forudbestille den første version her i andet halvår af i år. Og det bliver lidt spændende at se, hvad de kan drive det til med det, med en companion-app på Pinephone. En anden ting, de overraskende nok lige kom med, er et lodjern. Lodekolbe hedder det på dansk, ja. Som er en opgradering af, jeg tror, det er Revel 2, der er rigtig mange, der kender TS100'en. Ja. Det ved jeg ikke, om der er så meget at sige om. Hvad siger du? Ja, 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 ja. Jamen, USB-C kan jeg jo klare, jeg ved ikke, hvor mange watt. Altså, det er fantastisk. Så der er ingen problemer der. Problemet det er om, ja. Og det er så også til at programmere den med. Den har jo firmware, den har jo en RISC-processor og display og to taster. Så de prøvede at opfordre folk til at lægge Tetris på den, tror jeg, det var. Så ja. Det tror jeg ikke. Ikke endnu, ikke endnu. Så en ting, jeg har læst uofficielt om, men som ikke er kommet endnu, det er deres kraftigste singleboard computer. Den skulle gerne, det var meningen, den skulle være kommet i en version, som konkurrerer med Raspberry Pi 4, hvor de piller PCIe slottet af og andre ting, sådan så det faktisk formfaktor kommer ned og bliver til en Raspberry Pi 4 i størrelse. Men den er ikke kommet ud endnu, sikkert på grund af corona og andre ting og sager. Nu må vi se, om den kommer overhovedet. Fordi ROG Pro 64 har et PCIe-slot, så bruger den faktisk 12 volt. Så i og med, at de fjerner det, så går jeg ud fra, at den kommer ned. Den her, hvis den kommer ud, kommer ned på 5 volt, ligesom alle deres andre SBC'er. Et andet af deres længe ventede projekter, der kommer nu, det er PineCube.
et IP-kamera til $25. Og i den her sammenhæng er det så en fordel, at den kommer til at bruge samme sensor som både PinePhone og PineTap. Det vil sige, at man kan trække på samme hammel og få de forskellige få API'et sådan virkelig op at køre. Vi ved ikke så meget om det endnu. Har ikke set så mange billeder af det endnu. Men jeg synes, det ser ret fornuftigt ud. Det er specsheet, hvad man får for $25. En ting, som jeg interesserer mig en hel del, det er, hvis deres passively powered over Ethernet, som de skriver, om det mon bliver PoE, hvilket jeg håber, eller om det bare bliver med DC power. Men det finder vi ud af. Det er så desværre med en all winner, men jeg vil tro, det er, fordi det er en chip, der er specielt lavet til med forskellige videoprocessing indbygget. Dem kan man også forudbestille her på et tidspunkt, ikke nærmere specificeret i løbet af det næste halvår. De har en hjemmeside, hvor man kan se alle deres produkter. Og de eat their own dog food. Deres hjemmeside, den kører faktisk på en kluster lavet af deres ROG Pro 64, et af deres kraftige boards. Og som jeg sagde, alt det officielle dokumentation omkring deres forskellige produkter, plus links til alle deres image, man kan downloade, de forskellige operativsystemer og tips og tricks og ting og sager, kan man finde inde på deres wiki. De har også et forum med nogle, som er rimelig aktivt, og man godt kan få svar på specifikke spørgsmål om de forskellige produkter, de har. Det kan jeg godt anbefale. Så kan man perspektivere det lidt. Er Pine, er de overhovedet interessante? Inden for SPC, efter at Raspberry Pi 4 kom ud med de priser, de havde, så vil jeg sige, at SBC-delen af Pine 64 er lige pludselig ikke så interessant. Alt efter, hvad man vil køre på dem. Fordi software-dækningen er ikke helt så god, som Raspberry Pi 4 er. Og man kan virkelig mærke, at der er hype omkring Raspberry Pi 4. Og der er allerede rigtig god supportering på langt de fleste platforme. Eller også sådan på vej. Og hvis man vil ud og kigge på forskellige andre SBC, hvis man har nogle små server, man vil op at køre, så er der nogle andre ting her, man kan kig igennem for at se, hvad man vil have. Jeg har selv snakket med en masse, der bruger Odroid, som så ikke bruger en ARM-processor, som er faktisk det, som resten af det, jeg har snakket om her, de gør. Men fordelen ved det er, at den kommer med to SATA-porter, så det er simpelthen, den er ikke ret meget større end Raspberry Pi, og så kan du smække to SSD'er eller to harddiske på den, og så kan den køre der som en low-power server. Og det er folk faktisk rimelig tilfredse med. De andre, ja, søg på dem på nettet. Og der findes endnu flere end dem der. Der var en i eftermiddag, der var heldig at vinde en. Så jeg mener, det var en Orange Pie, han vandt. Ja, det er det, jeg har været inde på. De fleste af Pine 64's produkter, de bruger en ROG chip. Nogle enkelte af dem, og de første, de brugte Allwinner. De bruger for eksempel deres telefon og deres tablet. Nok mest fordi, at det skal være nogen, hvor de også har 4G eller 4G til. Og det mener jeg ikke, du kan få med ROG chip. Hvis man går ind og kigger på open source commitment blandt dem her, så er der jo lidt en vis rækkefølge her, som man kan se. Man kan faktisk efterhånden få utrolig meget information om APIs og alt muligt andet til ROG-chip. Det er efterhånden ret godt dokumenteret. Allwinner, de er med i nogle forskellige open source organisationer, men det de har bidraget med, det er hovedsageligt binary blobs, der gør, at det der allerede er der i forvejen fungerer med deres chips og SoC'er. De har ikke været særlig åben med dokumentation eller noget som helst, så det er måske ikke helt foul play, men det er i hvert fald mere navn end af gavn, at de støtter open source. Og så kender man jo til MediaTek, som
det, der er ikke ret meget der for at hente. Så hvis man går op i den slags, så kan man jo se på, hvad for nogle chip de forskellige, hvad for nogle ARM chips de forskellige SoC'er bruger, og så vælger jeg ud fra det. Der er en enkelt ting at nævne. Altså, de er også med på den her trend, der er kommet med, at der skal være kill switches til det hele. Så på deres Pinebook og på deres Pinebook Pro, der er der faktisk kill switches til, til kamera, til mikrofon. Og Wi-Fi selvfølgelig. Men de kører gennem elektroniske kontakter i tastaturet, med en ikke helt 100% frigivet software. Så det der med en kill switch, det er et kinesisk firma. Software kill switch, så kan folk jo selv bedømme, om de vil stole på det eller ej. Men det var lige, det skal man lige tage med, i hvert fald med et lille græns salt, hvis man snakker, hvis man overvejer at købe den af den grund. Fordi man, en anden ting der er, det er, at deres, der er jo en anden konkurrent, der er kommet ud med en telefon, cirka samtidig med Pinephone her. Det er jo Librem. Og man kan sige, at Pinephone er mindre. De er begge to ikke færdige med deres software. Librem har lavet en rigtig god software, som Pine, nogle af folkene, der laver software til Pinephone, faktisk synes er rigtig lækker. Så nu kan du faktisk få Librem-softwaren portet til Pinephone. Og det ser faktisk rigtig lovende ud i de videoer, jeg har set af det. Jeg vil sige, the jury is still out angående... okay, men i forhold til pris, så er Pinephone helt klart det bedste valg lige nu. Men man kunne jo krydse fingre for, at der kommer en ordentlig konkurrence der, fordi at, det ville da være fedt, hvis vi fik nogle flere valg inden for noget mere open source telefon. Det var sådan set, hvad jeg havde om Pine 64. Jeg synes, det er et fint firma med nogle gode ting og sager. Men der er plads til forbedring. Blandt andet har der været den, hvad skal vi kalde det? Jeg har læst nogle folk på nettet, der har kommet med den der konspirationsteori om, at grunden til, at de kan sælge deres produkter så forholdsvis billigt, som de faktisk gør, det er, at de tjener pengene ind igen på deres fragt, som faktisk er utrolig høj for at være fra Kina. Men når man ser på den måde, de har været tvunget til at organisere sig på, så er det nok desværre de faktuelle fragtomkostninger. Med den nye bestilling af deres Pinephone, vil de faktisk prøve at lave et europæisk varehus til at sende telefonerne fra, hvilket gør, at prisen næsten er blevet halveret på fragten. Og hvis det kører godt for dem, så har de skrevet, at de ville faktisk oprette mange flere varenumre på deres europæiske varehus. Så det må vi krydse fingre for, at det gør, så vi begynder at få nogle billigere forsendelse på produkter fra Pine og hurtigere levering på dem. Det var, hvad jeg havde. Der er lige et spørgsmål. Louis? Jamen, tak for godt foredrag. Det var egentlig bare en kommentar, fordi jeg har været til Boston og set både Pine Phone og Pine Tab. Og jeg kan oplyse, det de har fokus på, det er, der er en mainline support, Linux mainline support, som man har, hvad kan man sige, ja, ved pointe. At man kan beholde sin hardware, så længe man har lyst, og man selv kan bestemme, hvad man vil køre på den. Ja. Og lige nu, der er jo alt muligt, der er portet til den. Der er Ubuntu Touch, der er Sailfish fra Jolla, der er det gamle Memo fra Nokia-dagene fra over 10 år siden, som nogen har taget og portet, så man kan køre X på en tablet eller på en telefon og have Wireshark op, hvis man vil det, eller whatever. Så der er rig mulighed for, at man kan køre lige, hvad man har lyst til, ja, på de her telefoner. Ja. Så. Jeg glæder mig til at få fingre i en. Personligt. Jeg nåede heller ikke en Pine Tab. Jeg vil godt have noget en. Skal vi give Tom en hånd?